Mit navn er Mads Lindholm. Jeg er erhvervspsykolog, og jeg hjælper mennesker og virksomheder med at skabe et arbejdsliv i udvikling og balance. Som erhvervspsykolog der arbejder jeg med det, som jeg kalder det svære arbejdsliv og det gode arbejdsliv. Det gode arbejdsliv er der, hvor man gerne vil have mere af det, der fungerer godt. Hvordan skaber vi mere trivsel, og hvordan får vi mere overskud som mennesker i den virksomhed, som vi er en del af. Det kan handle om lederudvikling, det kan handle om supervision eller sparring. Og det svære arbejdsliv er der, hvor vi er ramt af noget i arbejdslivet, som er vanskeligt eller som gør ondt. Det kan være, at vi er belastet af stress eller af angst i forhold til vores arbejdsopgaver. Det kan være, at vi oplever mobning eller konflikter, eller på anden vis, at trivslen er påvirket. Og jeg arbejder som erhvervspsykolog, som konsulent og som terapeut og som ledelsesrådgiver, og prøver at hjælpe mennesker og virksomheder med at skabe et arbejdsliv, som er bæredygtigt, og med at skabe udvikling og balance i det, som vi beskæftiger os med. Jeg har selv en baggrund både som konsulent og som forsker, og jeg oplever, at det at kunne bidrage både som konsulent og som terapeut og som ledelsesrådgiver gør, at jeg får set forskellige dimensioner af virksomheden og arbejdslivet. Jeg tror også, at jeg bliver en bedre terapeut af at være konsulent, og en bedre konsulent af at være oplægsholder osv., så det på den måde sådan hænger vældig godt sammen i den måde, som jeg tilgår det på. Der er måske nogen, der kan opleve, at erhvervspsykologien kan lyde eller føles meget sådan forretningsorienteret. Men i virkeligheden så handler det jo om mennesket på arbejde. Det handler om, hvordan vi trives som mennesker, hvordan vi udvikler os, både individuelt og i de fællesskaber, som vi befinder os i. Noget af det, som jeg synes giver særlig mening i mit arbejdsliv, det er der, hvor jeg kan hjælpe mennesker eller grupper, virksomheder og arbejdspladser med at skabe en ny erkendelse, som gør, at man kan handle anderledes i de situationer, man beskæftiger sig med og befinder sig i. Det kan være, at man er fastlåst i bestemte mønstre, måder at gøre tingene på, måder at se sig selv eller verden på. Nogle gange kan man i virkeligheden med få greb skabe en erkendelse eller en oplevelse, der gør, at man måske får et andet syn på sig selv eller sine kollegaer eller det arbejdsliv, som man er en del af.